Dette er nok den heldigste skater i verden. Velkommen til de 30 heldigste mennesker i verden. Dette er en samling af videoer, jeg har fundet på internettet af nogle af de allerheldigste folk, som lige med nød og næppe undslipper farlige ting eller laver trickshots, som burde være umulige. Men lad os så komme i gang. Her ser vi en normal travl vej, men som du nok har opdaget, så er bygningen til venstre ret ustabil. Lige inden den falder, når alle biler heldigvis at køre væk, inden den rammer hele gaden. Dette er nok det bedste teamwork, der laver et ret fedt trickshot. Her er en ret ustabil stige. Dette uheld ligner næsten et Hollywood-stunt. Her er en heldig dykker, som næsten bliver spist af en hval. Efter et ret sejt backflip, er denne dreng lige ved at falde ned af en kløft. Denne mand når lige at stoppe i tide. Den her lastbil har en ret kreativ løsning på at komme over broen. Når man er i det perfekte øjeblik, og alt man mangler er en øl. Her er en af de heldigste børn i verden, som racer afsted på sit løbehjul. Bagefter kommer den bange mor. Disse to venner har det sjovt på slæden, indtil der pludselig kommer en bil, som næsten rammer dem. Her er en af de allerbedste redninger, du nogensinde har set i ishockey. Dog bliver målmanden selv til en puk og smadrer hele målet. Dette er nok en af de sejeste og den mest smooth måde at komme op fra et motorcykelfald på. Ved I hvem der også er heldige? Folk der ser disse videoer og er subscribed. Men de fleste der ser mine videoer er ikke subscribed, så ram da lige den abonner-knap. Du får nye videoer hver uge, det er gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Disse mennesker står lidt for tæt på en driftende bil. Denne snowboarder når lige præcis at stoppe, inden der kommer et langt fald nedad. Denne fugl er godt nok en vågehals, og bliver næsten spist af krokodiller. Disse venner kaster en fold ud stol ned fra et langt tårn, og til alles overraskelse, så sker det umulige. Hvad er chancen for, at dette sker? I denne militærøvelse kommer en soldat til at skyde hatten af en anden soldat, der står lige foran ham. Denne motorcykel prøvede at flygte, men blev indhentet af ejeren til allersidst. Dette er måske den mest perfekte salto. Under et konstruktionsarbejde falder kranen pludselig sammen og styrter ned over folket. Her kan vi se en meget heldig arbejder, som lige præcis undviger den store kran. To venner kaster man papirsfly ud fra en høj bygning, og så sker det umulige. Her er den bedste måde at styrte på et skateboard på. Derfor skal du altid kigge dig ordentligt for, inden du overhaler nogen. Dette parkour kunne have gået meget galt, men det var en ret god landing. Denne mand kører bare på ski, da der pludselig dukker en høj kløft ud af ingenting. Han falder ned, men al den sne tager hans fald, og han er helt uskadt. Her er det allerbedste golf trickshot, du kommer til at se. Denne mekaniker bliver næsten ramt af en bil. Bare rolig, han er ikke blevet spiddet, men hans ben sidder perfekt mellem gitteret.
Jeg kan kun forestille mig, hvor ondt det vil have gjort, hvis det gik galt. Denne mands sikkerhedskabel går op, mens han laver et farligt stunt. Fotografen her bliver næsten ramt af et forbipasserende fly. Prøv lige at se, hvor tæt den er på hans hoved. Husk at tjekke vores mest utrolige merch ud. Der er t-shirts til de smarteste detektiver og alle jer dinosaurfans. I starten af november kommer der også noget nyt i butikken, så gør jeg klar, for det er ret vildt. Da en bygning bliver sprunget i luften af konstruktionsarbejder, bliver et betonstykke skudt hen mod publikum og rammer næsten en person. Denne journalist står måske lidt for tæt på vejen. Disse bjergbestigere kommer til at træde på de forkerte sten. Her er en dykker, som næsten bliver bidt af en haj. En vej er nok ikke det bedste sted at køre på slæde på. Denne lastbil kunne ikke passe under broen, så den fandt på en anden kreativ løsning. Og helt mirakuløst kommer den tilbage op at stå. Bilen foran kameramanden bliver næsten ramt af lyn, og lynet slår ned lige ved siden af dens dæk. Denne lille harmløse leg går næsten gal, men heldigvis opdager manden det lige inden det sker. Her hvorfor man ikke skal fælde store træer i byen på en offentlig vej. Her er endnu en heldig cyklist. Manden her undgår den kolossale klo, som kan dræbe et menneske med et enkelt slag. Men nu har du chancen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Katrine. Tillykke Katrine, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt, og får nu din plads i denne video. Katrine har ingen videoer på sin kanal, men hun har stadig vist, at hun ved en del om Squid Game. Som altid kan I tjekke hendes kanal ud med linket i beskrivelsen. Men hvordan får man så et shoutout i næste video? Jo, det er simpelt. Du skal bare skrive, hvem du synes var den heldigste, eller hvad for et klip, der var mest fantastisk. Så vælger jeg en tilfældig person i kommentarerne og giver mig et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.